Lige nu der sidder jeg her og venter, fordi at jeg lige købte nogle mikrofoner, så venter jeg på... Så har jeg fået pakken her, og jeg har ventet rigtig lang tid på at få den her pakke her. Nå, lad os se, hvad der gemmer os i pakken her. Det er meget let, det her. Kom så, pakkeåbner. Kom nu for helvede. Oh, yeah. Nå, skal vi se, hvad der er i pakken? Ja, det er mig af den der. Prøv åben. Nå, endelig? Ja. Oh, fuck, hvor nice. Nå, men hvis I ikke ved, hvad det er for en mikrofon, jeg har købt. Hvis jeg lige kan finde mikrofonen her. Her er mikrofonen. Det er faktisk lidt en snydpakke, fordi jeg har åbnet den op før. Men her er mikrofonen. Jeg ved godt, I ikke kan se det, men jeg magter virkelig ikke at fokusere lige nu. Navnet på mikrofonen, det står lige her et eller andet sted, så kan I søge på den, hvis I vil have den eller et eller andet. Jeg laver en test af den her lige om lidt, så kan I høre, hvor god den er og sådan noget. Det vi har her, det er en, jeg ved ikke hvad det er. Men jeg tror, det er sådan en, det er sådan en ting, man sætter op. Nej, jeg ved fucking ikke, hvad det er. Jeg har to af dem. Jeg tror, det er sådan nogle, der, det er sådan nogle, der gør, at den er trådløs eller et eller andet. Og så, er mikrofonen trådløs, og så er den bare super dejlig og lækker og sådan noget. Julie, din æg! Julie, vi skal tage det her serious. Jeg ved så ikke lige, hvad det her det er. Det er også ligegyldigt. Men lad os prøve at få det til... Lad os prøve at lave en test af det, ikke også? Så venner, nu har jeg taget mikrofonen på. Hvor fanden har de der sko på? Jeg har bare taget den sådan ud fra pakken og prøvet den. Så jeg har justeret noget, lyde noget, hvad man nu kan gøre. Det er hårdt at holde kameraet hele tiden. Det vi primært kommer til at bruge kameraet til, det eller kameraet, hvad fanden. Det vi primært kommer til at bruge mikrofonerne til, det er at lave nogle prank videoer. Blandt andet med ham her, der skal spille julemand. Fuck yes. Lad os se, hvor langt vi egentlig kan gå med mikrofonerne, for at lyden den går igennem. Nu har vi ikke taget nogen fucking headset med, hvilket er fucking dumt. Lad os gå tilbage igen. Der kommer en bil. Nej, vent. Lige meget. Det jeg lige vil prøve nu, det er at se, hvor langt væk jeg kan gå, for at den her lyd, den fungerer. Filmer du ordentligt, eller hvad? Hvordan skulle jeg ikke filme ordentligt? Jeg prøver at gå væk. Du vinker bare, når du kan høre mig, okay? Prøv lige at filme på dig selv, så de ved, hvordan du ser ud. Han er headset i. Okay. Ja, her. Det er sjovt, at han kan høre mig. Det er sjovt, at han kan høre... Film nu ordentligt. Du skal ikke pille næsen. Film på mig, din abe, mand! Film her. Det fungerer sådan på den måde, at han kan høre, hvad jeg siger. Sådan. Så det er også på en måde godt nok, så jeg kan høre alt, hvad Jesper siger, når vi er ude og lave brains. Kan du høre mig nu, Julle? Du skal vink! Vi bliver nødt til at gøre det her professionelt. du må godt prøve at zoome lidt eller fokusere lidt. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud. Bare prøv at gøre noget. Hvad end du gør, så lad være med at snukke for kameraet. Jeg ved ikke, hvor mange skridt jeg er gået længe tilbage nu, men jeg er da sådan rimelig langt væk fra kameraet lige nu. Og det er meget akavet at snakke med mig selv lige nu. Nu er jeg sådan fucking langt væk fra kameraet. Kan man se mig? Hvis man kan se mig i kameraet, så prøv lige vink. Jeg ved ikke, hvor langt det her det er, men det er da i hvert fald langt. Julie, jeg kommer nu, mand. Julie, jeg kommer nu. Julie, jeg kommer nu, mand. Prøv at se, jeg er bare hurtig som lynet. Ja. Fuck, jeg er hurtig. Jeg er bare fucking hurtig lige nu. Jeg tager lige... Så, Julie. Nu er det din tur. Ja! Okay, du skal bare prøve at sige noget, imens du går langt ned, okay? Skal jeg gå? Ja. Du må godt sige noget. Kan du godt høre mig? Vink! Hvis jeg er smuk, så giv mig lige en thumbs up. Tak. Jeg kunne godt have den påtørt lige nu i grunden. Kan du høre mig? Vi fandt lige ud af, at det græmsede fucking meget, fordi at han havde det der lyserøde grimme bånd på. Grimt? Fuck dig. Da det der lyserøde noget gik ind på mikrofonen, som er der, og så kunne man bare høre sådan... Det husker vi den næste gang. Hej! Tusind mange gange tak, fordi du så den her video. Kunne du godt lide videoen, så giv videoen et lille bitte like. Det vil jeg blive rigtig glad for. Og jeg vil snart begynde at lave de her juleprinks her. Vil du gerne se dem? Så også like for dem.
Jeg elsker bare fucking likes. Husk at subscribe, kommentere, alt det der dejlige shit der. Bare gør hvad der passer dig. Tusind tak fordi du så videoen. Hej.